Jeg er så træt, men det føler jeg vel efter, at den ikke rigtig kan komme som et chok for jer, fordi jeg er generelt et meget træt menneske. Jeg burde seriøst nok snart få kigget på min døgnrytme. Det kan jo næsten kun have noget med den at gøre, går jeg ud fra. Men det weekend er her om 4 dage, der skal jeg til Paris sammen med min veninde, hvilket jeg glæder mig sindssygt meget til. Det sammen med min veninde Mathilde. Og Mathilde mødte jeg faktisk ret sjovt i Paris for 2 år siden. Det var sådan, der jeg lærte hende at kende, da jeg boede derovre i sådan en måned. Så lidt sjovt, at vi sådan skal tilbage sammen. Jeg glæder mig så meget, at jeg lige ved at kigge vejret, og det skulle vist være sindssygt de dage, hvor der vi kommer, så det glæder mig sindssygt meget til. Så jeg har lige sagt til mig selv, at sådan de næste par dage skal jeg lige bruge på sådan at slappe af, fordi lige nu er jeg sådan helt drænet for energi. Jeg har lige været i Aarhus i sådan en uge nærmest, og har været sindssygt social og sådan, og jeg kan bare mærke, at jeg er bare sådan helt tom for energi fra mennesker. Jeg har brug for lige sådan at lade op, hvis det giver mening. Men jeg tænker lige, at vi kan hoppe ud og lave noget morgenmad, og så har jeg faktisk også en, ikke en rabatkode faktisk, men jeg har et link nede i min bio til Next Story, hvor I lige nu kan få 45 dages gratis abonnement. Hvis I ikke kender Next Story, så er det jo den her app, som har næsten tusindvis af forskellige lydbøger og e-bøger. Det var noget, jeg specielt hørte meget under min renovering, for eksempel, fordi at jeg sådan havde brug for, at der sådan var stemmer omkring mig, og ikke bare sådan musik 24/7. Så det vil jeg lige tippe jer om, men jeg skal nok snakke mere om det senere, og så kan jeg også lige vise jer de 2 bøger, som jeg tænker, at jeg skal tage i gang med. De lyder så spændende, sådan virkelig, virkelig spændende. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg ikke bare er gået i gang. Det kan være, jeg skal gøre det senere, faktisk. Men lad os hoppe ud i køkkenet og få lavet noget morgenmad. Og noget kaffe. Kunne jeg ikke bare blive liggende her resten af dagen? Jeg ved ikke lige, hvornår den her sekvens den kommer ind i den her vlog. Men i hvert fald så tænkte jeg, at det kunne være ret nice lige sådan sætte mig ned og svare på nogle spørgsmål. For det kan jeg seriøst ikke huske, hvornår jeg sidst har gjort bare sådan siddet og snakket med jer. Det er jo ikke fordi, I sådan snakker tilbage til mig, kan man sige. Men I ved, hvad jeg mener. Og så har jeg faktisk også lød jer sådan i en evighed også at fortælle jer, hvad min renovering kostede og sådan nogle ting. Så det tænkte jeg, at det kunne jeg da lige så godt gøre i dag. Det kan være, at vi faktisk skal starte med renoveringsdelen. Fordi jeg tænker, at jeg vil ikke være nederen og være den der type, der først snakker om det til sidst. For jeg går ud fra, mange af jer nok gerne vil høre det. Vi kan lige så godt starte med det. Hvor fanden starter man? Da jeg flyttede ind, hvis jeg følger med, så ved I det godt. Men da jeg flyttede ind, der var alle væggene i hele lejligheden fyldt med savsmuldstapet, tror jeg man kalder det. Skumtapet. Så alt det har jeg jo taget ned, og så har jeg sparlet og sat filt op, og jeg har malet, og jeg har fuget, og malet paneler og lofter og stuk og alt sådan nogle ting. Og alt det sådan med filt, spartelmasse, maling, fuge, halløj. Fuck, jeg har købt mange fugepistoler egentlig. For alle de materialer til en 64 kvadratmeters lejlighed, der endte jeg med at give 12.919 kroner. Og det synes jeg faktisk er rimelig godt gået, fordi mange af materialerne købte jeg faktisk i Silvan, fordi jeg bor lige ved siden af Silvan, og Silvan er ikke ligefrem det billigste sted at handle. Så jeg kunne nok have sparet et par tusind, hvis jeg nu havde boet tættere på en Hjemmafix og sådan noget. Hjemmafix er jeg taget til, når jeg har skulle købe spartelmasse og sådan nogle ting. Så sådan de helt store materialer, hvis man kan sige det sådan, har jeg stadig købt i Hjemmafix, og maling købte jeg i Bauhaus, så sådan. Jeg havde nok sparet en lille smule, hvis jeg ikke havde købt så mange ting i Silvan, som jeg har gjort. Det var simpelthen det, jeg betalte for, at alle de her væg i hele lejligheden blev glatte. Så har vi selvfølgelig også alle de fagmænd, som jeg har forbi lejligheden. Hold kæft, hvor har der været mange strangers op i den her lejlighed, der har skulle fikse alt muligt. Vi kan faktisk starte med gulvet. Jeg fik jo slippet gulvet i hele lejligheden, og alle sådan dørtrin hedder det. Grunden til, at jeg nævner det, er, fordi man skal faktisk oplyse, hvor mange dørtrin der er. Det har noget med prisen at gøre. Men det fik jeg slippet, og så fik jeg det så behandlet med det, der hedder hvid mat lak, tror jeg. Det er den bedste beslutning, jeg nogensinde har taget. Jeg ved, der er mange, de tager den der ludbehandling. Problemet med lud er bare, at dit gulv bliver meget, meget sart, og sådan, der kan meget nemt komme pletter på dit gulv. Og med det her sådan hvide mat lak, som jeg har fået, der er seriøst, altså der kan ikke komme pletter på mit gulv. Jeg tror faktisk, at det sådan er fysisk umuligt, fordi alt det ligger så sådan oven på træet. Det kan ikke sådan suge ned i træet. Det er ret satisfying faktisk. Men det endte jeg i hvert fald med at give 13.500 kroner for, og det er jo så for, det må nok være omkring måske sådan noget 60 kvadratmeter, hvis man lige trækker badeværelset fra. Jeg ved ikke, hvor stor mit badeværelse er. Jeg tror faktisk måske godt, man kunne have fundet det billigere. Det var ikke fordi, jeg sådan indhentede særlig mange tilbud. Jeg tog faktisk bare dem, som jeg kunne se havde bedst anmeldelser, fordi jeg var sådan lidt, et gulv er en sindssygt stor del af en lejlighed, så jeg skulle bare have nogen, hvor jeg var sikker på, at det sådan var i orden. Jeg tror, det hed Gulvkanonen eller sådan noget. Jeg kan virkelig, virkelig, virkelig kun anbefale det. Så har vi noget elektrikerarbejde, der har jeg cirka givet omkring 6-7.000 for lidt forskellige ting, få lavet nye stikkontakter, og jeg ved ikke hvad. Så har vi min VVS-mand. Han har været forbi et par gange. Det er selvfølgelig lidt svært at sige, fordi jeg kan jo godt sidde her og sige til jer,
er, jeg har givet i alt 17.860 kroner for min VVS'er. For alt det VVS-arbejde, han har lavet. Tilkoble vand, bruser, toilet, rør ud i køkkenet. You name it. Alt VVS-arbejde, I nogensinde kan komme i tanke om. Det er jeg i hvert fald endt med at give 17.860 kroner for. Han var også skide dygtig. Men til sidst så har vi nok også de sådan lidt mere sådan tricky ting for mig lige sådan at skulle snakke om, som mit badeværelse og mit køkken. Og faktisk også mit armatur ude på badeværelset. Fordi det er alle tre ting, som jeg har lavet samarbejde omkring, så det er lidt svært for mig sådan at sidde og sige, hvad jeg har givet for det, i og med, at jeg har fået nogle rabatter og sådan nogle ting. Til gengæld så ved jeg, at med badeværelset, fordi der nåede jeg nemlig at indhente tilbud fra tre forskellige virksomheder, inden jeg så kom i kontakt med dem, som så endte med at lave mit badeværelse. Men der indhentede jeg i hvert fald tre forskellige tilbud, og der lå prislaget i hvert fald mellem 25 og 30.000 at få lavet mikrocement. Men det er også fordi, vi er i København, fordi hvis det er i Jylland, så kan det faktisk godt være billigere, har jeg i hvert fald hørt. Selve mit køkken i forhold til moduler og bordplader og sådan noget, kan jeg ikke snakke om, i og med, at det var en del af et samarbejde. Til gengæld kan jeg faktisk godt fortælle jer, hvad jeg har givet for alle hvidevarer, fordi dem købte jeg i Elgiganten, som et køleskab / fryser, min opvasker, vaskemaskine, ovn og kogeplade. Jeg har givet 28.674 for alt ud over min kogeplade, og så har jeg så givet, og jeg har lyst til at sige det, 20.000 for min kogeplade med indbygget M-hat, skal jo så også siges. Der blev lidt varmt der. Det var en hård omgang. Så det tror jeg i hvert fald lige sådan overordnet af det, som jeg har betalt for min renovering. Der er selvfølgelig en masse små ting som dørhåndtag og de der lofter, der er vi i gang med at lave. De var faktisk ikke særlig dyre. Jeg tror kun, det har kostet sådan noget 3-4.000 måske. Så overordnet set er jeg jo nok kommet af med sådan noget 200.000 for det hele. Selvfølgelig med forbehold, at jeg har fået nogle rabatter og sådan nogle ting. Det havde helt klart været dyrere, hvis ikke jeg havde det. Og det er altså for en hel lejlighed, altså både med køkken og med badeværelse, som jo faktisk er de dyreste rum at lave. Og hvor jeg så selvfølgelig også har gjort det meste selv. Så ja, now it's out there. Jeg skifter lige batteri på jer. Hvor stor en del af boligprisen, som jeg betalte i indbetaling, fordi man jo minimum skal betale 5%. Jeg kommer ikke til at sige, hvor meget jeg har lagt i indbetaling, men jeg vil i hvert fald gerne fortælle, at sådan, fordi jeg har det arbejde, som jeg har, og har en meget sådan svingende økonomi, lige meget sådan, hvor god den så er, så fordi at den ikke er stabil, så skulle jeg i hvert fald for, at banken vil lade mig købe den her lejlighed, lægge en meget større indbetaling end normale mennesker måske vil skulle, så jeg har lagt meget mere end 5% for ligesom at få lov. Det er nok også meget forskelligt sådan fra bank til bank, om man køber den med en kæreste eller hvad man gør, men sådan, jeg tror i hvert fald, jeg endte med at ligge, jeg kan virkelig ikke huske det, jeg tror måske, det var sådan noget 30-40% af boligprisen, så i hvert fald meget mere end de 5% i hvert fald. Så der er en, der spørger, set i bagspejlet, hvad vil du så gerne have vidst, inden du gik i gang? Det har jeg nævnt også i nogle af mine første renoveringsvideo, for jeg blev faktisk sådan chokeret over, hvor sådan ensomt, eller jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men sådan, hvor meget du går op i hovedet på dig selv, når du går og renoverer alene. Du interagerer jo ikke med nogen, du går bare selv og glor ind i en væg, måske en hel dag. Det var jeg faktisk sådan lidt chokeret over, det filmede jeg faktisk også min reaktion på, eller hvad man siger i sådan, jeg tror det var nummer 2 renoveringsvlog eller sådan noget. Men så med tiden, da jeg sådan blev træt af at høre sådan de samme sange på repeat, så begyndte jeg at høre rigtig mange lydbøger, fordi det var som om det der med, at der sådan var stemmer, det jo lyder rigtig mærkeligt, men det at der var stemmer, det hjalp virkelig meget på det. Så jeg begyndte faktisk at høre rigtig mange lydbøger, og faktisk bundærligt der, det er fuldt ud tilfældigt, at det her spørgsmål lige kommer ind på det. Fordi den her video, den er også i samarbejde med Nextory, som jo er en lydbogs-app. Nu kan jeg lige så godt snakke om det, fordi det giver mening. Men det var faktisk også der, hvor jeg hørte lydbøger dengang. Lige pt, der har jeg faktisk gemt 2, som jeg rigtig gerne vil høre. Den ene, det med Thomas Ratzak. Jeg synes, han er den sejeste i hele verden. Jeg synes, han er så cool og virkelig sådan inspirerende. Og han har den her bog, som hedder Attitude, som handler om, hvordan man sådan når sine mål, hvis man har en positiv attitude. Og det synes jeg bare lyder mega sådan inspirerende. Og så fandt jeg faktisk også den her, som hedder Usårlig af David Goggins. Jeg føler faktisk, jeg har hørt det der navn før. Som sådan er lidt mere en fortælling om ham her faren, som var 23 år, og så vejede han 140 kilo. Så handler den så om, hvordan han sådan kom i topform, og hvordan han tabte sig og sådan noget. Og det er bare sådan noget, jeg synes, der er så inspirerende sådan at høre om. Jeg synes, det er så cool, og jeg er sådan, jeg bliver selv sindssygt inspireret af at høre på andre sådan rejser igennem træning, og også bare generelt sådan mentalt. Jeg har faktisk også en rabatkode, skulle jeg til at sige, det har jeg ikke. Jeg har et link nede i min bio, som I kan gå ind på. Det gælder både for nye og returning, hvad hedder det, tilbagevendende kunder, hvor I kan få 45 dages gratis abonnement til Nextory. Så det kan I jo gøre. Det er jo gratis, altså. Hvorfor ikke? Status på kærlighedsliv plus tanker om 20'erne og kærlighed, og det at lede efter den rigtige. Det er faktisk et virkelig godt spørgsmål, som jeg faktisk lige har siddet sådan og evalueret med min veninde. For jeg tror faktisk, jeg har, eller det har jeg, jeg har et meget sådan klart syn på det der med kærester og forhold og sådan noget. Min sidste kæreste er faktisk også første og eneste kæreste, jeg har haft. Vi gik fra hinanden for 2 år siden, må det være. Så jeg har været single i 2 år. Og dengang, der troede jeg faktisk virkelig sådan, jeg var kærestetypen. Jeg elskede at være, jeg er sjov nok sammen med ham. Jeg elskede, hvordan jeg sådan var i forholdet også. Jeg lærte også rigtig meget af det forhold. Det har nok også noget med personen at gøre. Sådan, da det var godt, der var det virkelig også godt. Og jeg har virkelig sådan udviklet mig meget positivt med at være i det forhold. Sådan, jeg sætter virkelig meget pris på, at jeg var i det forhold. For jeg har virkelig taget mange sådan gode kvaliteter med mig videre på grund af ham. Og hvordan han var som person. Så det har så også gjort, jeg tror i hvert fald, at det er
derfor. Men det har også gjort nu, at jeg har meget sådan ikke høje forventninger til mit næste forhold. Men jeg tror bare lidt, at jeg har sådan en mindset nu, der er sådan, at jeg ved, hvad jeg skal have, eller hvad jeg vil have. Jeg ved, hvad der fungerer, jeg ved, hvad der ikke fungerer. Jeg ved også, hvordan jeg selv skal være i mit næste forhold, og hvordan jeg ikke skal være i mit næste forhold. Ikke at min næste kæreste skal være fuldstændig fejlfri og fuldstændig fantastisk og være et eller andet helt sindssygt. Overhovedet ikke. Jeg tror vitterligt bare, at han er der, når han er der, og sådan, jeg ved ikke, hvordan han kommer til at være. Altså sådan, I have no fucking clue. Men jeg tror bare, nu har jeg fundet ud af, hvor godt jeg sådan har det i mit eget selskab, og sådan, hvor godt jeg klarer mig selv, og hvor meget jeg nyder bare at være mig. Så sådan, hvis jeg skal til at lukke en person ind i mit liv, og sådan, skulle give mig til et andet menneske, bruge min energi på det, så skal der virkelig også være sådan, der er en god grund til det, fordi ellers så har jeg det helt perfekt, bare mig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men jeg har sådan intet behov for sådan at skulle have en kæreste. Det kunne være hyggeligt at have en kæreste, men jeg har slet ikke sådan den der lyst til at skulle have en kæreste. Men det er heller ikke, fordi jeg sådan, jeg skal bare ikke have en kæreste, for det synes jeg er sådan lidt sjov indstilling at have. Sådan har jeg det overhovedet ikke. Jeg tror bare, jeg er sådan lidt, jeg skal ikke bare have en kæreste for at have en kæreste. Det skal virkelig være, fordi han sådan tilfører mig det ekstra i mit liv. Giver det mening? Ja, jeg tror bare, det er, fordi jeg har det så godt selv, at jeg virkelig sådan, lige nu der føler, at det skulle være umuligt at møde en person, der sådan skulle få mig til at vil være sådan, dig skal jeg bare have i mit liv-agtigt. Sådan har jeg bare slet ikke haft det med nogen siden, og ikke at min ekskæreste vil være personen, fordi det ville det heller ikke være. Der er jo en grund til, at vi ikke er sammen mere. Ja, jeg er sgu meget spændt på, om jeg får en kæreste igen, og hvis jeg så gør, hvor fanden jeg så har mødt ham. Jeg er ikke typen, der sådan er på Tinder og sådan noget. Det har jeg nogensinde været, og tror jeg heller ikke, jeg kommer til. Det er ikke lige noget for mig. Så jeg skal videre lidt sådan der møde personen face to face. Så ja, vi må se, hvem der går forbi mig. Der er en, der spørger, om jeg overvejer at starte til CrossFit efter oplevelsen med Hyrox. Og nej, jeg overvejer godt nok ikke at starte til CrossFit. Jeg tror slet ikke, det er mig. Og sådan, jeg elsker at styrketræne, og det har jeg gjort i virkelig mange år. Så sådan, det kommer jeg slet ikke til at kunne give slip på den måde, tror jeg ikke. Eller sådan, det er et ret stort switch fra styrke til CrossFit, føler jeg. Så det kommer jeg nok ikke til, men jeg har virkelig overvejet det der med at skulle træne mere sådan hybridagtigt. Jeg skal også have snakket med Christina om det i forhold til sådan at lægge en ny træningsplan i forhold til det. Fordi med hybridtræning, der kombinerer du ligesom styrketræning med løb, og jeg elsker jo styrketræning. Jeg hader at løbe, men jeg elsker til gengæld følelsen, efter man har løbet. Sådan, den følelse kan jeg ikke helt give slip på. Jeg tror lidt, det er derfor, at jeg gerne vil switch lidt mere over til det her hybridtræning, for jeg føler, at jeg gør noget mere godt for min krop og mit well-being ved at løbe. Så det har jeg virkelig overvejet, så det tror jeg også er noget, mig og Christina, vi skal have snakket lidt om, så jeg kan få lagt en træningsplan efter det. Dog ikke CrossFit, det er sgu lidt for stort at springe. Der er en, der spørger, om jeg stadig har planer om at købe min egen hund, og jeg vil så gerne købe min egen hund. Jeg mener, jeg tænker seriøst over det nærmest hver dag, men jeg er også så bange for, at jeg kommer til at købe en hund uden at tænke for meget over konsekvenserne, hvis det giver mening. Det er sindssygt meget ansvar at have en hund, det ved jeg jo fra Alfred. Jeg ved jo, hvordan jeg har haft hund hele mit liv, så jeg ved, hvordan det er. Jeg ved, hvordan en valp også er, når man lige har købt dem. De er fuldstændig forfærdelige. Og i og med, at jeg jo ligesom også pendler okay meget her fra København til Aarhus, så er der selvfølgelig også nogle ting, som jeg skal overveje der i forhold til, hvis jeg har en hund og sådan. Der er virkelig mange ting, som jeg lige skal overveje i og med, at jeg bor i København og ikke i Aarhus. Altså hvis jeg boede i Aarhus, havde jeg 100% købt en hund nu. No doubt. Det havde jeg gjort. Men jeg har jo heller ikke min familie herover, som jeg bare lige kan aflevere hunden til, hvis jeg skal noget og sådan. Der er virkelig mange sådan ekstra ting, jeg skal overveje. Så jeg vil stadig rigtig gerne købe en hund, men der er stadigvæk mange ting op i mit hoved, jeg lige skal have til at hænge sammen, før at jeg tør at sætte en hund i mit liv. Men jeg skal have en hund, og jeg har jo navn til den og alt muligt, så sådan, det er bare et spørgsmål om tid. Skal vi lige tage et sidste spørgsmål? Hvad synes du har været det sværeste, skrøstrej hårdeste ved at flytte til København? Jeg synes, det er hårdt ikke at have min familie tæt på, fordi min familie er min familie, der er ikke nogen, der kan tage eller erstatte deres plads. Det er dog ikke noget, jeg tænker så meget over, men jeg vil sige, når de sådan har været over at besøge mig og sådan noget, der synes jeg altid, det er sådan lidt hårdt, når de så tager afsted igen. Det har jeg ikke sagt til dem, men det synes jeg, det er. Jeg bliver helt emotional nu. Og det samme med mine venner i Aarhus, det synes jeg faktisk også virkelig svært ikke at have dem, og det går virkelig også op for mig, sådan, når jeg har været hjemme og har set dem, og jeg så tager hjem til København, så er det virkelig også der, det går op for mig sådan, fuck, jeg har ikke alle jer herovre, og det synes jeg også er virkelig nederen, fordi jeg ved det ikke, mine venner i Aarhus er bare nogle helt andre mennesker, sådan, jeg ved ikke hvorfor, men de er bare nogle helt andre mennesker, og sådan, de har kendt mig i længere tid, jeg har gået i gym med dem, og sådan, jeg har en helt anden relation til dem. For eksempel, når jeg er sammen med dem, så snakker vi slet ikke om sådan YouTube og sådan noget, der kan jeg lidt mere bare sådan være mig, hvor sådan mange af dem, jeg snakker med herovre, er jo nogen inden for samme sådan felt, eller hvad man siger, så sådan, der snakker vi ret meget sådan omkring vores arbejde og sådan noget, det er super fedt, men sådan, hvis det skulle være helt perfekt, så havde jeg både mine sådan YouTube-venner, hvis man kan kalde dem det, og så alle mine venner hjemme fra Aarhus. Hvis jeg havde alle dem herover og min familie, så ville mit liv seriøst være fuldendt. Så ville alt være, som det skulle være. Så det er jo faktisk bare hovedsageligt familie og venner, jeg synes, der er det hårdeste ikke at have tæt på mig ved at bo herovre. Ellers elsker jeg at bo herovre. Jeg elsker København og sådan. Jeg kunne ikke forestille mig at skulle bo i Aarhus faktisk. Ikke lige nu. Men jeg trives meget godt herovre. Jeg er meget glad for at bo her. Sådan, jeg skulle ikke bo andre steder. Så sådan. Det er kun, hvis det hele skulle være helt perfekt, så havde jeg også min familie og mine Aarhus-venner herovre. Det kunne have været
Men ellers så tror jeg faktisk ikke rigtig, der er noget, jeg synes, der sådan er hårdt ved at bo så langt væk. Jeg har ikke prøvet at bo ude hjemme i Aarhus, så jeg har ikke rigtig noget sådan at sammenligne det med. Så det tror jeg måske også lidt er en fordel. Så ja, jeg tænker, jeg skal stoppe med at plapre nu, for hold kæft, hvor har jeg snakket lang tid. Og så lad os egentlig bare komme tilbage til videoen. Nå venner, så jeg har fået spist morgenmad nu, og så var planen egentlig, eller det er stadigvæk planen, at jeg skal i bad, jeg skal have vasket mit hår, eller ja, jeg skal bare generelt i bad. Men så kom jeg lige i tanke om, fordi at, som I måske ved, så har jeg jo prøvet at arbejde lidt på at få fremhævet mine krøller lidt bedre, når jeg sådan har været i bad sådan med forskellige produkter og sådan noget, fordi jeg har fundet ud af, at jeg faktisk har ret mange krøller. Specielt der var til frisøren sidst, der sådan prøvede hun at fremhæve dem med lidt forskellige ting, og der fik jeg sindssygt mange krøller, så sådan, det kan lade sig gøre, at jeg sådan får virkelig mange krøller, fordi det sådan ligger i mit hår, hvis jeg bare sådan behandler dem rigtigt, hvis det giver mening. Men jeg skulle ikke rigtig lykkes med det siden, at jeg var inde ved frisøren, og så kom jeg i tanke om, at egentlig det eneste step, jeg ikke helt gør rigtigt, som hun i hvert fald gjorde, det var, at hun brugte også en krølle shampoo og en krølle balsam, hvilket er det eneste, jeg faktisk ikke har. Så det tænker jeg lidt, at nu var jeg ikke rigtig skal noget i dag, at jeg da lige så godt lige kunne cykle ned og købe. Og så kan vi da lige prøve at se, om vi kan få dem fremhævet lidt bedre i dag. Jeg har også lige købt sådan en krølle gel. Jeg ved ikke, om det er nok, eller om jeg faktisk burde købe sådan en krølle creme også. Det burde jeg nok. Jeg er heller ikke lige der, hvor jeg tænker, jeg skal til at bruge flere 100 kroner på en shampoo balsam, det kommer ikke til at ske. Så vi må lige se, hvad vi kan finde. Jeg skyndte mig lige i bad, da jeg kom ind ad døren, fordi jeg svedte så meget. Jeg har vitterligt ikke cyklet så langt, men jeg svedte så meget, fordi der er så varmt i dag. Så jeg har lige været i bad og brugt den der krølle shampoo og krølle balsam, som jeg fik købt. Og nu vil jeg tage den her ud. Og så har min veninde sagt, at jeg skal lade være med at børste på noget tidspunkt, men jeg er sådan lidt, det er virkelig svært for mig ikke at børste lige nu. Skal vi gøre, hvad hun siger, eller hvad? Hvad så med det her, for eksempel? Skal jeg? Bare lige lidt. Bare lige det der. Undskyld, Christina. Så tænker jeg, at vi fyrer noget leave-in conditioner i. Og så ser min veninde, og jeg tror faktisk også, frisøren gjorde det samme. Det var det der med, at man sådan kom det i, imens at håret det sådan er helt vådt. Jeg er også bare virkelig dårlig til at huske, for jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad frisøren gjorde. Okay. Krøllecreme. Problemet lige pt, når jeg laver mine krøller, der jeg føler, at det kommer til at se meget sådan kruset ud, i stedet for krøllet ud. Så det er lidt det, der er målet, at vi ikke skal ende op med. Altså, så har jeg jo faktisk også købt den der gel der. Skal jeg vise jer den? Jeg købte den her gel her den anden dag, som også er fra Normal. Jeg tænker, at de fleste har nok set de her bitter før. Men det ved jeg faktisk ikke, hvornår jeg skal komme det i, så om det også burde være nu, hvis det var. Apply to wet or dry hair. Det hjælper jo skide meget, så. Nå, men skal vi prøve at komme det i nu, så også? Jeg hader faktisk også noget her på hænderne. Altså, jeg kan da se en masse krøller i hvert fald. Mere end jeg plejer også, faktisk. Så det er vel et godt tegn, kan man sige. Okay, så sådan her ser det ud nu. Jeg tænker lige, at vi kan lade det lufttørre lidt, imens jeg lige lægger min skincare, eller hvad man siger. Jeg skal bare have creme på. Og så tænker jeg lige, at vi kan prøve at føntørre det med den der diffuser bagefter. Fordi det gjorde frisøren også, og jeg har ikke tålmodighed til at lade det lufttørre. Der er seriøst så varmt i dag, ikke at jeg skal klage overhovedet. Men jeg kan godt mærke, at kroppen skal lige sådan vende sig til det, for hold kæft, hvor svedt jeg meget. Og jeg skulle kun cykle sådan noget 500 meter eller sådan noget, så det burde altså ikke lige få mig til at svede. Burde jeg egentlig vise jer, hvad jeg egentlig altid kommer i ansigtet, fordi det er nærmest det samme, jeg har gjort i virkelig lang tid nu. Først så kommer jeg den her på, som er fra Avene. Det er sådan en serum boost. Så er det virkelig forskelligt, hvad for en dagcreme jeg tager på. Jeg plejer bare at tage den, der lige ligger tættest på. Jeg synes efterhånden, de fleste fungerer for mig, så ja. Den her, den er i hvert fald fra The Ordinary. Jeg burde næsten spørge dem, om jeg må få lov at passe deres hund i stedet. Jeg kom lige i tanke om noget. Her for et par uger siden, der begyndte jeg at bruge den her Lash & Brow Serum fra The Ordinary. Og jeg sværger, at det er noget af det bedste, jeg nogensinde har prøvet. Jeg har aldrig set mine vipper blive så lange før. Og sådan før i tiden, der har jeg brugt den der fra Sanzi. Sådan lidt on and off-agtig. 100% jeg så også resultater der, altså no doubt. Men den her gang, mine vipper er blevet sindssygt. De er blevet meget mere sådan fyldige, og de er blevet længere. Og sådan, jeg ved ikke, hvad der er i den her lille en, men den er sindssyg. Det gik lige op for mig. Det er måske lidt svært for mig sådan der at overbevise jer om, hvor godt et produkt det faktisk er, for jeg har ikke taget nogen sådan før- og efterbilleder, for det havde jeg ikke lige tænkt over. Men jeg kan da i hvert fald vise jer, hvor lange mine vipper er nu. Ej, hvor er I også bare virkelig tæt på mig lige nu, føler jeg. Den er i hvert fald crazy. Jeg vil i hvert fald personligt selv mene, at den er bedre end den for Sanzi. Virkelig god. Nå, skal vi prøve at få fynsøjet det her hår, eller hvad? Jeg bliver seriøst skuffet, hvis den ikke er der i dag. Jeg har virkelig høje forventninger. Jeg føler faktisk, at krøllerne er meget bedre, end de plejer. Det ligner meget mere sådan krøller, og ikke bare sådan en masse kruset hår-agtigt. How does it look? Jeg kan jo rigtig se det på den her måde. Ej, okay. Det er faktisk meget bedre, end de plejer. Sådan, mand. Så lykkedes det faktisk. Det kunne blive bedre, men vi er derhenne i hvert fald. Jeg tænker lige, at vi kan komme noget gel i til sidst, bare lige så vi er sikre på, at det sådan holder lidt bedre. Det ved jeg faktisk ikke, om man gør normalt. Men nu gør vi det bare. Jeg vil også lige sige, at det er meningen, at jeg ikke har krøllet det her pandehår her foran, fordi det er ikke så vildt med. Se nu der, mand. Hold nu kæft, så er der fandme krøller, var. Ej, det skulle jeg mega. Det skal vi lige have sendt til Christina. Hun bliver helt stolt af mig, tror jeg. Altså, det kunne blive bedre.
men I like it. Det er forresten bare det, jeg endte med at købe ind i normalt, som er for det der hedder The Curl Company. Og så købte jeg bare deres shampoo og deres balsam og så deres krøllecreme. Kostede seriøst noget 31 kroner stykket eller sådan noget, så jeg gav kun ja, under 100 kroner for det hele. Ej, det er topfedt, seriøst. Jeg får sådan en helt anden selvtillid, når mit hår ser sådan her ud, kan jeg mærke. For første gang er jeg virkelig glad for mit hår, så det er jeg virkelig glad for, at der sådan er noget, jeg kan gøre ved det, som gør, at jeg sådan bliver glad for mit hår, hvis det giver mening. Ej, det er nice. Nå, men skal vi i gang med at lave noget, eller hvad? Skal jeg lige fortælle jer planen for i dag? For jeg har faktisk en lille plan. Først og fremmest så vil jeg rigtig gerne bage kanelsnegle, fordi det fik jeg sindssygt meget lyst til i går, og jeg har ikke kunne tænke på andet siden. Hvilket er sindssygt upraktisk, fordi jeg har ikke en rørmaskine. Jeg ved godt, man kan også godt lave det uden en rørmaskine. Det kommer vi jo også til i dag. Jeg føler bare, at det virker så besværligt at skulle stå og elde en dej. Det ved jeg ikke. Det er måske bare mig, men jeg er lidt doven, tror jeg. Men nu tager jeg mig sgu sammen og gør det, fordi faktisk også i aften, der kommer Sille hjem. Hun har været ude at rejse i en måned. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt, men hun har været på Bali den sidste måneds tid, og hun kommer hjem i aften. Så kunne jeg jo lige bage nogen, som jeg også kunne tage med til hende, som sådan en velkommen hjem-agtig gave. Det var faktisk ikke engang meningen, at det skulle være en overraskelse, at jeg skulle med, men det endte ligesom med at blive, fordi jeg spurgte hende her den anden dag sådan, hvornår er det nu, du kommer hjem? Så sagde hun, hvornår hun kom hjem. Så tænkte jeg, burde jeg lade være med at sige, at jeg kommer og henter hende-agtig? Så da hun ligesom skrev, hvornår hun kommer hjem, så svarer jeg ikke rigtigt på det. Så snakker jeg bare udenom og sådan, ja, ja, agtig. Så snakkede jeg med hende i går, hvor jeg var sådan lidt, hvad skal vi finde ud af noget næste uge? Jeg skal jo se dig nu, hvor du er kommet hjem-agtig. Vi aftalte så på mandag og sådan noget, da vi så ligger på, så siger hun, nej, vi ses jo på mandag, og så siger jeg, ja, du må have en god tur hjem i morgen. Jeg ved det ikke, det gør bare sådan lidt ondt i hjertet at tænke på, at hun måske sidder i et fly lige nu og er sådan lidt, det er ikke halvskuffet måske. Nu har jeg jo også selv været ude at rejse før i sådan en længere periode, og det er altid bare mine forældre, der har hentet mig, men sådan, så jeg ved jo fra mig selv, sådan der, hvor meget jeg ville have værdsat, hvis der sådan stod nogle veninder eller sådan noget og tog imod mig, når jeg kom hjem. Sådan, for nogen lyder det måske mega åndssvagt, men sådan, det kan et eller andet. Og specielt, hvis man bliver overrasket, så det er derfor, jeg også har været sådan, hun skal ikke vide, jeg kommer. For nu er jeg ikke selv blevet overrasket på den måde før, så nu vil jeg gerne overraske en anden på den måde. For hvis der er noget, jeg elsker, så er det synes, at overraske folk, der synes ikke noget federe end sådan at se deres reaktion på sådan noget. Der bare er sådan, what? Jeg elsker det. Jeg glæder mig så meget. Ups. Så det skal vi i hvert fald i aften. Men i hvert fald lige nu, der kan vi da i hvert fald lige hoppe ud i køkkenet. Få lavet den der dej til de der kanelsnegle, for så skal den jo stå og hæve, og jeg ved ikke hvad. Let's do it. Okay, så opskriften, vi kommer til at følge, den er fra Frederikke Bevens. Hun laver sindssygt gode opskrifter. Jeg skal nok lige linke den ned i beskrivelsesboksen, hvis der er. Jeg har lige legnet ingredienserne op her, hvor vi skal bruge noget mælk, noget sukker, noget kardemomme, noget mel, gær og smør. Ja, det er sådan set bare det faktisk. Okay, så vi skal starte med at opløse gæren i noget mælk. Og jeg laver faktisk bare den helt store portion, som er til 8-10 personer, fordi jeg har hørt fra min veninde, at hvis det er, at du fryser dem ned, din kanelsnegl, når du så tager dem op af fryseren og lader dem tø op, og så lige giver dem hurtigt nogle sekunder i mikroven, så skulle det vist smage sådan helt ligesom nybagte kanelsnegl. Så jeg tænker, nu kan vi lige så godt lave en stor portion, så har jeg jo til lang tid i hvert fald. Så tager jeg vores sukker med vores kardemomme i. Lige nu der er konsistensen sådan lidt tyk, så har jeg lige hældt noget mere mel i, og så tænker jeg, at vi kommer vores smør i. Så jeg har fået lavet min kanelsnegledej, som egentlig bare skal stå og hæve i en time nu. Og så tænker jeg lige, at vi kunne udnytte tiden. Fordi her i morges, der fik jeg faktisk købt 2 af sådan nogle bordskåner, hedder det det? Fra sådan en vintage side. De er så cool. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt. Det er vidt og lidt bordskåner, men sådan, de er så cool. Og I skal jo nok få lov at se dem. Og jeg skal hente dem helt over på Østerbro, og det er alligevel sådan noget 4,5 km hver vej eller sådan noget. Så det er jo alligevel et lille projekt, synes jeg i hvert fald selv. Så det tænker jeg, at det kunne vi jo lige så godt gøre, imens at jeg alligevel bare skal vente på, at det der har hævet færdigt. Så kan jeg også lige komme ud og nyde solen lidt i dag, kan man sige. Og nu var vejret altså godt i dag, så kom jeg jo lige i tanke om min evige sommerstruggle, som er mit solbrilleproblem. I har højst sandsynligt heller aldrig set et billede af mig med solbriller på. Det findes nok, men sådan, man skal lede ret længe for at finde det, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg synes bare, jeg ligner verdens største diva. Dem synes jeg, de er sådan okay, det er sådan det bedste par solbriller, jeg har. Men jeg har aldrig nogensinde haft dem på i Danmark. Jeg har kun haft dem på sådan på ferie og sådan noget. Det er det eneste sted, jeg tør have dem på. Jeg ved ikke, jeg synes bare sådan, at jeg ligner sådan en ikke snak til mig-agtig. Og sådan er jeg overhovedet ikke, så det kan jeg bare ikke lide, at jeg sådan ligner. Det kan godt være, det er bare mig. Det er højst sandsynligt også bare mig, men sådan, jeg vil aldrig, eller jeg håber, at jeg en dag kommer til det. Men lige nu vil jeg aldrig sådan cykle rundt med dem her på, for eksempel, fordi jeg vil føle, at jeg sådan ligner en kæmpe diva. Det er faktisk en grænse, jeg skal overskride. Jeg ved godt, det lyder fucked up, at det sådan skulle være grænseoverskridende at have solbriller på, men det synes jeg faktisk ærligt, det er. Men det er jo praktisk sådan en dag som i dag, at jeg kan cykle og ikke få sol i øjnene. Men det kommer ikke til ske. Nå, lad os hoppe på cyklen og få hentet det der.
Så når jeg siger til jer, at jeg tror, at min trøje den er helt våd bagpå, er sved, så laver jeg ikke sjov. Er den ikke det? Vitterligt, det må den være. Jeg har aldrig svedt så meget i mit liv. Altså, der er no chance, at den ikke er drivvåd bagpå. Der var så varmt udenfor, jeg er i chok. Jeg tror da vist lige, jeg skal genoverveje, hvad for nogle ting, jeg skal pakke til Paris, fordi der er også så varmt her, som der er i dag, hvis ikke varmere. Fuck, mand. Ej, jeg skal den her trøje af, den er helt våd. Ej, det er så ulækkert. Ej, også mine bukser. Er det for meget at vise det her, men også mine bukser, de er bare sådan der helt svedige her i kanten. Hold da kæft. Der skal vi da vist lige have en ny trøje på. Det er en ting, der er helt sikkert. Altså, der var sgu også langt. Det vil jeg også gerne have lov at sige. Og jeg kom til at cykle forkert på vej hjem, så jeg endte med at cykle endnu længere. Jeg glemte helt lige at vise jer de der bordskunder, som det var, jeg hentede. Det er lidt en fail, for jeg troede faktisk lidt, at det var to af sådan nogle her, som jeg havde købt. Det var det så åbenbart ikke. Det er sådan en af dem her, og så er det så den her. Men altså, det er fint nok, den her, den er jo også i stål, så sådan, den passer stadigvæk ind til viben i min lejlighed og sådan noget, så det er fint nok. Mega cool, man prøver at overveje den her. Det er så sejt. Jeg ved godt, det var en bordskutter, men I don't care. Så er det sgu. Okay, så nu har de lige fået lov at stå og efterhæve i sådan 20 minutter. Jeg har bare lagt de sådan resterende op på en bagpå. I opskriften så står der faktisk, at man skal sådan hælde noget fløde ud over, for at de sådan bliver meget sådan luftige og sådan, hvad hedder sådan noget. Men jeg ved ikke, jeg føler bare, at det bliver sådan lidt for meget med fløde. Så nu overvejer jeg lidt sådan at hælde lidt mælk ud over, og så kommer man det nemlig så i ovnen. Og så tror jeg sådan, at det suger ind i sneglene, og så er det så det, der gør dem sådan luftige, eller hvad det hedder. Hun brugte vist 2 dl fløde. Men jeg ved ikke, jeg tænker bare, vi bruger en, hvis nu det går galt. Vi bruger bare en, og så ser vi, hvad der sker. Jeg er så bange for at fucke dem helt op. Okay, det blev en halv deciliter. Jeg tør ikke at hælde mere på. Okay, det er faktisk lidt spændende. Nå, så vi skal til at lave den der sådan frosting creme-agtig noget, som skal ovenpå. Det er egentlig bare noget smør, flormelis. Så har jeg altså tilføjet vanilje, fordi det synes jeg bare kunne være lækkert. Og så noget flødeost. Jeg glemmer altid min, den er så voldsom. Den er sygt voldsom, den er. Se. Oh my god. Ej, det er alt for lækkert, det der. Jeg burde nok spise aftensmad nu, men nu har jeg skåret noget, så nu føler jeg lidt, at sådan der, jeg bliver nødt til at spise den jo. Jeg føler næsten, det her det blev til sådan et heldagsprojekt, men det var faktisk ikke fordi samlet set, at det tog så lang tid igen. Det var jo bare fordi, jeg valgte at sådan der, nærmest være væk i en time eller sådan noget. Skål. Det her, det er det bedste, jeg nogensinde har lavet. Fuck, det smager godt. Og jeg har faktisk lavet sådan nogle her ret mange gange. Men den her, den topper uden tvivl. Kan I vide, om det var det der mælk, der gjorde forskellen? Sorry, min nabo er bare lige kommet hjem, så nu ved jeg, at hun den stopper med at gø. Fuck, det smager godt. Fuck, den smager godt. Ej. Mm. Jeg vil lige sidde og nyde den her i stillhed, og så kan jeg lige vende tilbage, når det er, jeg skal have noget aftensmad. Jeg skulle tilbage. Samme spot som sidst. Jeg har lige hurtigt lavet aftensmad, hvilket vil sige, at jeg havde noget oksekød fra i går, jeg bare lige varmet op og proppet ind i det her brød, som jeg købte i Little Lego. Det smager sindssygt. De er faktisk på frost. Der er sådan en pakke med 2 sådan kæmpe brød. Det smager sindssygt. Jeg ved ikke, hvad det er, men det smager sindssygt. Og så er der lige kommet nogle, det kan man ikke se, peberfrugt af. Because I gotta get my greens, you know. Silas familie, de er her lige om lidt, så jeg vil egentlig bare gå ned og køre sammen med dem ud til lufthavnen. Jeg har lidt prøvet, håber krydset fingre for, at det lykkedes, at lave en sådan TikTok med, at vi sådan overrasker hende-agtige. Og jeg kan ikke finde noget multitask, så jeg tænker lidt, at det næste, I bare ser, at det er sådan det, jeg har filmet på min telefon, fordi jeg kan ikke både filme hendes reaktion på et kamera og på en telefon. Sådan too much to handle, ærligt. Så jeg vil egentlig bare hoppe afsted, og så kan I få lov at se hendes reaktion i det næste klip. Hvis hun overhovedet har en reaktion, det kan være, hun bare sådan, nå, ej, hej. Det vil faktisk være typisk Silas, men nu må vi se. Hun bliver sikkert glad. Og jeg har selvfølgelig fået pakket min mælk og min kage. Jeg ved ikke, om jeg har fået sagt, jeg købte en mælk, fordi Sille, hun elsker mælk. Hun drikker altid min mælk, når hun er her. Så jeg købte en mælk til hende, så det håber jeg, hun bliver glad for. Er det sådan her TikTokerne, de gør? Det tror jeg. Jeg er ikke TikToker. Det er lørdag i dag, og vi skal ud og overraske Sille ude i lufthavnen. Sille er en af mine bedste og, sorry Sille, yngste veninder. Jeg bliver nødt til at sige det. Det er en intern joke, som ikke engang er en joke, det er fakt. Sille har lige været på Bali i en måned, kommer hjem i dag. Vi skal ud og overraske hende, hun tror ikke, jeg kommer. Jeg spurgte hende her den anden dag, hvornår du kommer hjem. Hun svarer mig, så sagde jeg ikke rigtig yderligere til det. Så lige nu, der tror jeg faktisk vitterligt, at hun tror, at jeg ikke rigtig gider eller sådan ikke har tænkt over det. For jeg har ikke sagt, at jeg skal noget. Jeg snakkede også med hende i går, så siger hun, vi ses på mandag. Vi har en aftale mandag. Og så siger jeg, jeg har god tur hjem i morgen. Jeg ved det der, når man bare kan høre og se på en person.
at de er skuffede. Det var det blik, jeg fik, føler jeg. Det gør faktisk ægte ondt i hjertet, og hun tror, jeg ikke har tænkt over det. Selvfølgelig har jeg tænkt over det. Jeg afleverede hende, da hun skulle afsted. Selvfølgelig kommer der også at hente hende igen. Obviously. Så hun tror vitterligt bare, at det er hendes forældre, der kommer. But little does she know. Det bliver så godt. Og vi skal selvfølgelig have noget med til hende. Så en sjov ting om Sille, det er, at hun elsker mælk. Jeg ved ikke det. Hver gang hun er her, så drikker hun alt min mælk. Det er sygt. Så jeg selvfølgelig købt en mælk til hende. Jeg tænker, det er nok noget tid siden, hun sikkert har fået mælk. I hvert fald en rigtig dansk mælk. Og så har jeg sgu været i gang med at bage i dag. Jeg har sgu lavet den helt dyre. Jeg har lavet verdens lækreste kanelsnegl. Jeg kan ikke komme og sige, at jeg ikke har gjort en effort. Det tog mig næsten 3 timer at lave det her. Det gik lige op for mig. Det er vildt dumt, jeg har sat det på en tallerken. Jeg kan bare fyre det i sin boks i stedet. Så er der sgu kage. Så er det sgu klar. Så er det her købt en mælk. Hej. Hvad tager du på? Hej. Jeg kan ikke komme. Jeg kan ikke komme. Jeg er byen. Du kan få mælk. Det her kan jeg sige. Det skal jeg drikke med det samme. Ej, jeg kan ikke smile.